Jeg hedder Christian Bonde, og jeg er blevet bedt om at vise alle de vidunderlige jobs, du kan søge i Legoland. Lad os komme i gang. Velkommen til Legoland. Det er mit arbejde nu. Det synes jeg er ret overskueligt. Det viser sig, at børn synes, man er skide sjov. Altså også meget sjovere end voksne mennesker, der skal stemme på energien, tv-priser og sådan noget. Det virker nemmere, det her, kan jeg mærke. Jamen, hvordan får man den på? Kom så. Hvem vil have en flyvende regnorm? Det er en slange. Det er da kun den her. Det er da underligt. Hallo, Hallo? ich habe eine Frage. Haben Sie was zum Schreiben, etwas? Ja. Okay. Jeg har en teori om, at den ikke er lavet til at bære så meget vægt. Kan jeg mærke? Og tage din fod af pedalen. Ja, jeg håber, det er der, den ligger. Jeg tror, at den... Hey! Det kunne hurtigt blive grimt, det der. Jeg stopper lige en gang her. Hvor meget har du fået at drikke i dag? Lidt for meget. Har du fået for meget at drikke i dag? Og så alligevel har du valgt at sætte dig bag rattet på en bil? Ja. Og du prøver også at flygte fra scenen? Det er altså ikke med min gode vilje, at de alle sammen får kørekort her, jeg er bare nødt til at sige. Det vil ikke, at jeg skulle have. Nej, det er det. Jeg synes, der var lidt slinger i valsen derovre, det er jeg sådan nødt til at sige. Der har jeg i Legoland. Altså ikke på den måde, så I skal blive væk. Men der er der akvarie. Det fatter jeg hat og briller af. Men man kan arbejde derinde, og der er hajer. Let's go. Woo! En til en. Begge to hugget af granit. Der sker mange ting nu. Jeg har fået en haj! Jeg har fået en haj! Kommer der flere hajer nu? Ja, der kommer flere nu. Ikke en sætning, der sådan normalt lyder fed. Altså, vi behøver jo ikke lave mere reklame nu. Det her er jo det fedeste, jeg nogensinde har prøvet fra. Altså, hvis man ikke har lyst til at søge job i Legoland og det her, hvad laver du så? Altså, sluk for den computer og send en ansøgning lige nu. Hvad laver du? Sluk! Det her kunne jeg godt overskue fra mit arbejde. The old man and the sea. Sådan der. Er du klar? Nej. Nu går det opad. Hvorfor går det opad? Kæmpe mig! Hvorfor? Det er jo de her små oplevelser, man kan få, hvis man søger job i Legoland. Og det er noget med, at inde i Lego-butikken, der kan man simpelthen få lov til at slås med nogle børn, når man arbejder der. Og det vil jeg meget gerne prøve. Børn skal vinde? Ja. Jo, kan man synes. Ja. Ej, og du viser tænder imens, det er meget uhyggeligt. Jeg har så mange svær! Ja, jeg har vundet. Fedt at arbejde i butik. Til døden. Eller, nej, det gør vi ikke. Kom an. Så for sådan, der bliver slået til. Jeg elsker at lave mad, som man måske kan se, og også at spise det. Og det kan man heldigvis også i Legoland. Møms. Jeg synes allerede, at min meget lidt ligner en pandekage. Lige hvis så kommer Gordon Ramsay ind ad døren og stopper det her på grund af mig. Vi har fat i 2 tallerkener. Så fint. Men lige nu er slet ikke den på billedet. Nej. Tag. Glædelig jul. Altså, det har været oprigtigt sjovt. Og jeg ved godt, at det kommer fra en mand, der får penge for at lave den her reklame, men det mener jeg virkelig. Hovedbeskeden herfra er, søg job i Legoland, for guds skyld. Det er næsten lige meget, hvor du godt kan lide, så er der et eller andet fedt at lave. Jeg tager op på det her, nu står jeg her. Ja, det er det, jeg mener. Og det er jeg egentlig meget tilfreds med, kan jeg.